Hej alle sammen, jeg er Kogama, og i dag skal vi Let's Play Hackmine, og det er noget man finder inde ved Take It. Og ja, lad os egentlig bare gå i gang. Vi starter en helt ny. Nu har jeg ekstra slettet alle. Vi kalder den... Så vi bare kalde den online, og så punktum. Og vi tager survival til. Ja, vi tager bare det. Så vi tager Ambo. Ja. Done. Create new world. Så begynder vi i hvert fald. Og det lagger meget, fordi jeg har video på. Og det er ikke noget, jeg lige kan gå for. No. Men ja, den skal da nok komme på et eller andet tidspunkt. Og ja, som det er. Jeg er nybegynder her på YouTube og har 2 videoer lagt ud. Den her er en anden en der hedder Rundvisning i mit hus. Og der jeg havde et helt andet navn der, det er fordi jeg hedder det Ollie the XD Kogama. Men jeg valgte bare at sige det Ollie the XD før, og så har jeg så lavet det om igen til Kogama. Og det er jeg også glad for. Fordi at så jeg fik lavet godt om, synes jeg det selv. Men jo, det lægger meget lige nu. Og meget i hvert fald. Den her episode her, den var 10 minutter. Det var alle mine episoder, og det bliver der nogle fine episoder, vi får lavet her. Det tager lang tid. Det tager lang tid. Det tager lang tid. Nå, og ja, nu kom den der i hvert fald. Kom nu. You're broken. Steve, no. Lad os Major. Så vi ikke bare tage Sender. Så får vi da for lige spillet. Hvis der er her, I kan få lov til at se min skin. Det er sådan noget. Lad os se det på en helt anden måde. Sådan der. Det er lige en lille landmand her, ikke? Ja, bare begynde. Det lægger meget. Har jeg ikke sagt det? Eller har jeg ikke det? Det var sgu ikke du. Nej. Men det lægger jo så ret meget. Og det stopper på et eller andet tidspunkt. Det gør det i hvert fald i alle mine videoer. Eller jeg har kun 2. Se! Kraftedeme skidetøjs. Jeg er slime. OMG. Gå væk. Nej, nu ringer de, lige synes det var. Det var fandme irriterende. Lad være! Fucking slime! Nå, næste video der bliver jeg lige nødt til at... Fuck, man! Det lagger! Det skræfter med 2 der. Hvorfor sker der lige for det her, mand? Kan I ikke bare holde jer væk, altså? Kom nu! Det er godt ramt, bare. Ja, okay. Nej! Nu stopper I. Stop! Og det går lige kraftedeme også, det er det. Nej! Jeg skal lige gå offline. Fordi det der, det magter jeg ikke.
Ja, for fanden. Hvad fanden er Morten? .2.gur. I don't know. When I coming back and see Morten to guy. Eller gur, eller fuck, der han hedder Gullig Gris, eller... Hvad fucked up, hvad der han hedder, mand? Det vil jeg sgu ikke give. Altså, har I lige set de der skeletons derovre, der bare står for hotdog, eller hvad andet, de laver? Jeg ved bare, jeg vil dø. Altså. Nå, men hvad fanden, mand? Ja, jeg ved sgu da godt, at jeg er en jungle, mand. Kortet, det viser det, mand. Hold nu kæft, mand, jeg er dårlig. Ej, hold nu kæft. Fuck er I henne? Swing. Nej. Hvor er I henne? Ja, lad os spille lidt slå på den her. Nej, så falder man kraftedeme ned. Op. Det var sjovt, at de ikke går op. Nå. Jeg kan ikke følge med, hva'? Nej, for fanden. Bliv nu dernede. Rolling. Fuck sker der, mand? Det lægger jo. Det lægger jo. Det lægger jo. Ja, nu går det helt galt. Hvor fuck er jeg nu henne? Altså, skal vi blive med at kigge? Nu for fanden, man går nu, din fucking kylling. Du er nu også kommet. Hold nu kæft. Nå, men det her var lige en lille første episode. Den var altså ikke lige 10 minutter, men jo farvel, det her det var Kogama